monteret hernede bagpå, og blev trukket af knastaksen. Og så var der højtryksrør til hver dyse, og de skulle være lige lange, for at få dem til at gå nogenlunde i år. Så den sidste her, den havde 3 cirkler og 2,5, og så videre. Men B&V, de som så vanligt lavede deres eget system. Og det er så brændstofpumpen til bordvæggen. Den dækker 2 cylindre og sprøjter sådan skråt til hver side. Fidusen ved den er, at den sidder direkte inde på blokken. Der er ikke de der højtryksrør, som voldte mange problemer i starten. Så den går helt roligt. De andre, de tyske og engelske, de stod og rullede, indtil det kom op på 1000-1200 omdrejninger, så stod det altså, når man kørte det, så var det i starten var det ikke så sjovt. Men den her system, B&W, den går helt roligt, 600 omdrejninger i tomgang. Så var der et andet problem der i 30'erne. Det var meget koldt om vinteren, og hvis der stod en diesel udenfor om natten, så kunne de ikke starte den om morgenen, fordi olien var ligesom asfalt, og batteriet, der var ikke meget krudt i det. Så B&W lavede et dekompressionssystem. Man løftede de ventiler, der var lukket, så man kunne få lidt fart i. Og så satte man en stor starter på 6 heste. Det var helt ikke normalt. Og kompressionen var større end på de andre. Det var 17 til 1, de andre lå på 15-16. Så alle byggepladser i Danmark havde sådan en bordvæg stående som en lastbil eller en kran til at starte hele maskinparken. Jeg gør det nu. Det larmer jo. Det er jern mod jern. I dag kan man dårligt høre, om det er en diesel, når man går forbi. Men det er jern, der skubber til jern og trykker på jern og hiver jern. Jeg gør det, jeg starter den lige op i. Eller jeg kører lige med den uden kompression. Og så starter jeg den. Og så kører jeg med den i et kort tid, og så tager jeg skjolden af her, så I kan se mekanikken indeni. Ingen kompression, den roterer bare, men det er jo dødsmart, når dengang, hvor man kunne få lidt omdrejninger ind, så den kunne starte. Så er der kompression på. Jeg kan se, at det står helt roligt, det er 86 omdrejninger. Og det er 87 år gammel, så det er meget godt gået. Det her, det hedder Silomin, det dæksel her. Det er lavet efter krigen, fordi det forløber for aluminium. Og fidusen ved det er, at det er så stabilt. Der sidder sådan en stor sideskjold, det kan ikke se det. Men der skulle 30 bolde til at holde det tæt. Så kan man med sådan et dæksel klare sig med 3 fløjlmedtræk. Der bliver opfundet mange gode ting under krigen. Selvom krigen er lort.